Apropos en lille en, så har vi jo inviteret en lille gruppe, det er vel en stor gruppe, der hedder Kapitalistisk Alliance. Vi blev så inspireret af Socialdemokraterne i Jylland, der ville invitere Morten Messerschmidt, at vi tænkte, vi skal da også lige høre på de rige. Så her kommer Anna Udbytter og fortæller lidt om, hvordan man indretter samfundet. Ja, tak for det. Ryk kun nærmere, ryk kun nærmere. Det er kun i dag, det er gratis at høre på mig. Normalt så tager jeg en fed hyre. Ryk kun nærmere. Jamen, jeg er så glad for, at jeg kunne få lov til at komme i dag og fortælle jer et par borgerlige ord. Kære kammerater, eller... Ja. Kære klassefjender. Ja, mange tak, fordi jeg har fået lov til at komme her på den her røde dag. Til at starte med, så vil jeg bare sige, at jeg overhovedet forstår, hvad I laver her. Hvorfor I ikke ud og passe jeres arbejde? Hvad bilder I jer ind? Bare sådan gå og holde fri i tid og utid. Pænt tøj! Ja, altså jeg har i hvert fald ikke tænkt mig at blive hængende her særlig længe. Jeg har jo en virksomhed at passe. Og hvad i alverden ville I uduelige og dovne arbejdere gøre, hvis I ikke havde sådan en som mig til at drive virksomheder i Danmark? Jamen, jeg skal da heller ikke dømme jer. Det er da trods alt et liberalt land, vi lever i med en liberød regering. Ja, hvis I vil bruge jeres fritid på at drikke fadøl og spise pølser, så skal I da have lov til det. Det er bare ikke lige den slags som interesser, jeg har. Ja, så skal det da lige være de der små italienske pølser nede fra delikatessen på Gamle Kongevej. De der er okay med en god flaske Barolo til. Ja, ja. Men det er jo ikke fordi, jeg lever efter over evne på nogen måde. De penge, jeg har i tasken, dem har jeg tjent ærligt og redeligt på børsen. Ja. Og min søn, han er jo ved at overtage vores firma. Og det er hårdt arbejde, skal jeg sige jer. Og overdrage alle de fupperfiduser og spekulationsfiduser og tricks, min mand han har opbygget igennem årene til den nye generation. Det tager tid. Ja, fordi vi vil jo så gerne snart gå på pension og nyde vores villa i Sydfrankrig. Og have en hæderlig pensionisttilværelse, som jeg tænker, I vel også drømmer om. Ja, så er der jo datteren på 18. Ja, hun fik en BMW i fødselsdagsgave, så kunne hun ikke lide farven, så hun kørte den ind i et vejtræ. Ja, så nu har hun også fået en Audi i sin yndlingsfarve, og det er ikke rød, skal jeg sige jer. Nå, men nok om jer. Jeg har jo egentlig for at fortælle jer et par borgerlige ord omkring, hvordan jeg synes, at samfundet burde hænge sammen, hvis det ikke var for jer dovne proletarer, der kommer ødelagt det hele for os. Ja, jeg kommer over Kapitalistisk Alliance, og i Kapitalistisk Alliance... Der støtter vi helhjertet dem, der er vilde med spekulation, og dem, der har hovedansvaret for boligboblen og den finanskrise, vi sådan nærmest stadigvæk står midt i. Ja, og vi ved jo alle sammen, hvem det er. Hvem har måske ikke hørt om sosuen og den ufaglærte fabriksarbejder, hvis milliardspekulationer i ejendomssektoren skabte den enorme boligboble, der bristede? Og hvem har ikke hørt om førtidspensionisten, da vi ikke kunne tilbagebetale et lån på millioner af kroner, fik bankerne til at krakke? Og nu har denne her liberale regering jo givet proletarerne mulighed for at uddanne sig også. Ja. Og de bliver endda betalt 80% af dagpengene for det. Og imens, så arbejder alle vi jo så på, at I kan få lov til at beholde en løn, der bliver lavere og lavere, for vi skal jo have råd til at sejle, ikke? I Kapitalistisk Alliance, der mener vi, at Danmark er et frit land. Det skal det blive ved med at være. Det skal være frit. Det skal stå frit for at vælge, om I vil blive ved med at være ludfattige. Det skal I have lov til. I kunne jo bare blive skibsredere, eller tjene nogle flere penge på valutaspekulation. Ligesom de gør i min sponsor Saxo Bank eksempelvis. Ja, I er fattige, I klager og klager. Vi er ved at være rigtig trætte af jeres klagetang. Hvorfor skal vi høre på alle jeres problemer? Hvis I har så mange problemer, så kan I da bare tage at gøre noget ved dem.
Hvorfor hører I fattige eksempelvis ikke nogle bedre revisorer og nogen til at lave jeres skatteregnskab? De arbejdsløse kunne jo for eksempel flytte i skattely i Schweiz. Det ved jeg, at nogle af mine venner fra Saxo Bank og den øvrige bankverden har haft stor nytte af. Det kunne I også drage nytte af, kære venner. Og når I så klager over alt det svære, I har i dagligdagen, alt det ikke kan overkomme, så kunne I jo tage og hyre en au pair-pige. Jeg har adskillige af dem. Det virker upåklageligt. Ja, alle burde faktisk have en au pair-pige. De arbejder godt, de forstår ikke dansk, så de kan ikke læse de vilkår, hvorpå de er her. De kan ikke klage. Det eneste problem, det er, at man bliver nødt til at skifte dem ud, når de har været lidt for tæt på vores polske håndværkere. Altså, sådan nogle gravide au pair-piger, dem kan vi altså ikke have rende. Ja, så vil jeg så også lige sige et par ord om EU, for nu er der jo snart Europaparlamentsvalg, skal I huske på. Altså, jeg elsker EU. Det er da vidunderligt, at vi har sådan en instans, der sørger for at lave love, der gør, at vi ikke skal overholde overenskomsterne. Det er fantastisk. Ja, og EU sørger også for, at fagforeningerne ikke kan komme ind på mine virksomheder. Jeg elsker altså EU. Men til sidst vil jeg sige, at det er jo vigtigt for jer, at I forstår, hvem I er, og hvem vi i Kapitalistisk Alliance egentlig er. Vi motiverer os jo tydeligvis ikke af det samme. Altså, der er jo ikke nogen tvivl om, at vi, der står på scenen her, vi motiverer os jo af skattelettelser og flere penge i pungen. Det er der ingen tvivl om. Men I dernede, vi ved jo godt, at I motiveres af pisk. Jo mere vi tager fra jer, jo hårdere arbejder I. Så lavere skat til os, og sværere liv for jer. Det er vores motto i Kapitalistiske Alliance. Ja. Fordi hvis min indtægt ikke stiger år for år, mens min skat falder, så risikerer I jo, at jeg flytter til udlandet med al min børsspekulation. Og det er måske det, I vil have, hva? Er det? Er det? Jamen, jeg vil råde jer til at gå hjem alle sammen, og så begynd at bage jeres eget brød. Start jeres egen virksomhed, og tag så og stop jeres klagesang. Jeg rækker mig over det. Og lige om lidt, så kommer min au pair-pige og tørrer det op. Tak til Anna Udbytter fra Kapitalistisk Alliance, alias